Mitose er almindelig celledeling, der foregår både i fosterstadiet og når man vokser senere som barn. Det sker også hos voksne, når forskellige gamle celler skal skiftes ud. Og der er 5 faser. I interfasen er kromosomerne usynlige og fordobler sig. I profasen trækker de fordoblede kromosomer sig sammen og bliver usynlige. Kromosomerne består hver af 2 kromatider, der er forbundet af en centrom. I mesofasen lægger kromosomerne sig midt i cellen. Fra cellens ender, centrioler, fastgøres nogle elastiske tentråde til kromosomernes centromer. I anafasen adskilles kromatiderne i kromosomerne, fordi tentrådene trækker dem fra hinanden. Og i telofasen snører cellen sig sammen på midten og deles. Og så når vi til interfasen igen, hvor kromosomerne bliver usynlige, og der nu er 2 celler med samme DNA.